Hej, det er Claus Olsen. Jeg vil gerne aflevere min mundtlige opgave, modul 5, fysik C, og det omhandler atomet. Først skal vi tale lidt om Bohrs atommodel, som går ud på at beregne de energiniveauer, der er i de forskellige skaller, som ligger rundt om hydrogenatomet. Og Bohr han har to postulater, hvor det ene omhandler stationær tilstand. Han mener, der må eksistere stationære tilstande, det vil sige de baner, som en elektron kan befinde sig i, var helt bestemte med nogle bestemte energiniveauer. Hans andet postulat, det er frekvensbetingelsen. Når et atom udsender lys, det gør det, når det springer fra en skal til en anden, så udsender det en energi, som viser sig som et lys. Det mener Bohr, det må være lysfotoner, som har samme energi, som svarer til den energi, der går fra en bane til en anden. Og der, som sagt, der er flere baner, er der også flere forskellige bølgelængder, så det vil sige, at der er flere forskellige farver lys, der bliver udsendt, når det sker. Spørgsmål nummer 2. Hvilke bølgelængder skal lyset ligge i, for vi kan se? Det skal ligge imellem bølgelængde 380 nanometer til 740 nanometer. Og det er altså det, mennesket kan se. Man har bevist, at der er nogle dyr, der kan se lys, der er uden for dette spektrum. Så er spørgsmål 3. Så skal vi sætte det level på 2. Vi ser, hvad der sker. Vi vil se om lidt, så springer elektroner fra den ene skal til den anden. Og i sammen kan gøre det, så udsender den en energi, som viser sig som et lys, altså en farve. Og vi kan se, at det er en rød farve. Og den røde farve, det er noget, vi kan se. Og det kan vi også se på det her regnestykke, som bølgelængden er lige med Plancks konstant gange lysets hastighed, divideret med energien fra skal 3 til minus energien fra skal 2. Og det har vi lagt ind hernede. Og så får vi 6,56 gange 10 opløft til minus 7. Det gange så med 10 i opløft til 9 for at få i nanometer, der det er millimeter. Og så bliver det 656 nanometer. Og det er den røde farve, og det ligger inden for det lysspektrum, som mennesket kan se. Så er spørgsmål 4. Jeg skal give et eksempel på en beregning af bølgelængden ud for vores atommodel. Og i vores atommodel, der kalder vi de forskellige skaler for N og N1, N2, N3, N4. Og beregningen af en bestemt elektronbane vil ifølge Bohrs model se ud som her. Her hvor hvis vi beregner energien for skal 3, så er det minus Plancks konstant gange lysets hastighed, og så er det gange Rydbergs konstanten gange i divideret med den skal, som vi nu har valgt at opløfte i 2. Og hvis vi beregner energi for skal nummer 3, lægger det ind her, så siger vi til sidst en divideret med 3 opløftet i 2, og det giver minus 2,4243 gange 10 minus 19. Så er det spørgsmål 5. Så skal vi tilbage her. Så sætter vi det miljø på 1. Så hvad der sker. Nu springer elektroner altså fra skal nummer 3, og så vil vi til skal nummer 1. Den udsender en energi, og energien lægger så på en bølgelængde, der svarer til det ultraviolette lys.
Det kan vi først beregne her. Ja, vi kan se her, hvis vi tager det fra skal 3 til 1 og lægger det ind på vores atommodel, så får vi, hvad svarer til 102 nanometer, og det er inden for det ultraviolette lys, og det vil sige, at det er altså ikke noget lys, vi kan se med det blotte øje. Så er det spørgsmål 6. Skal vi se, om jeg fik svaret på det hele. Spørgsmål 5. Jo, det gør. Spørgsmål 6, der skal vi sætte ending level på 3. Og da vi selvfølgelig ikke kan springe fra 3 til 3, så starter vi på skal 4, og så springer til skal 3. Og vi kan se, hvad der sker her. Elektronen udsender en energi. Det har så en bølgelængde, der svarer til det infrarøde lys. Og der kan vi igen lægge ind i vores regnemodel her, hvor vi trækker energien fra skal 4 fra skal 3, divideret med Plancks konstant og lysets hastighed, og så får vi i alt 1874 nanometer, og det er det infrarøde lys, og det er heller ikke noget, vi kan se med det blotte øje. Det ligger langt uden for vores lysspektrum. Jeg tror, jeg har fået det hele med, så jeg siger tak for denne gang.